Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne støvle fra Kangaroos. Her har vi fat i en god klassisk model, en vinterstøvle, lavet med to velcro, så den er nem at komme i. Den er god, solid, støtter godt op om ankel og siderne, så den er også god, hvis man er ud og trave og går lange ture. Der er rostex-membran i, så den kan klare vådt græs, men den er selvfølgelig ikke som en gummistøvle. Men sne og vådt græs vil den godt kunne klare. Meget solide gummisåler nedunder med god profil, så man står ordentligt fast, og der er også lidt at slide af. Den er samtidig blød og fleksibel at gå i. Der er aftale indlægssåler indeni, og så er der en hemmelig lomme i pløsen. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.